Nogle gange så kommer børn her, eller eleverne og klasserne, og har en idé om, hvordan det er at være på museum. Kunstmuseum, og nogen kan komme og sige, at sådan lidt fortroligt, når vi går ned og skal hente tegnebrædder eller andet. Jamen, jeg kan ikke det der med kunst, det interesserer mig ikke. Jeg spiller fodbold, og du skal bare lige vide det, ikke? Eller at de skal på et museum og har en idé om, hvordan det er, og det er meget gammelt, og det er meget støvet. Og tit så oplever vi heldigvis, at de samme elever vågner op og bliver grebet af de forskellige mange ting, der er på museet. Det kan være parken, det kan være kunstværkerne, som er vidt forskellige, som kan handle om nogle af de ting, som de bilder sig ind, at kunsten slet ikke kan handle om. Altså at de kan gribe fat i noget i deres egen hverdag. Et kæmpe fotografi, som handler om et race, eller Bahrain-løb, eller noget andet, hvor nogle af eleverne faktisk nogle gange glemmer, kan man se, at de glemmer, at det er kunst, de står overfor. De bliver bare fascineret, eller siger wow over storheden i det, eller graden af håndværk, eller bliver provokeret, og bliver så provokeret af den tilsyneladende intethed, der er i det her minimalistiske værk, at de bliver inddraget, de bliver taget med, og begynder at stille kritiske spørgsmål, så har vi allerede noget at bygge videre på. Så ja, vi oplever rigtig tit, at børnene og de unge, de kommer, og der sker en rejse, som vi foretager sammen.